Så går 2013 på held, julen den står for døren, og 2014 banker på. Engagementet i Afghanistan, det har endnu en gang fyldt meget. Der er sket store ændringer i vores operationer, mest tydeligt ved overgangen fra hold 15 til hold 16. Vi har lukket ned for vores tilstedeværelse i Camp Price, og har hjemtaget betydelige dele af vores materiel og vores udrustning. Den store logistiske manøvre er blevet løst professionelt. Både personel i Afghanistan og herhjemme har bidraget til den store opgave. Kampvogne, de er fortsat meget efterspurgt af vores allierede, og støtten til opbygning af de afghanske sikkerhedsstyrker går fortsat i høj gear. Så missionen i Afghanistan, den er langt fra slut. Vores engagement vil ændre sig og blive reduceret i det nye år, men vi vil fortsat have mange soldater udsendt, og der vil fortsat være operative, uddannelsesmæssige og i høj grad logistiske opgaver at tage hånd om. Afghanistan er langt fra det eneste sted, hvor vi har soldater. Mine tanker og ønsker om en glædelig jul og et godt nytår går til alle jer, der må fejre julen uden jeres familier på post i fjerne egne eller på job herhjemme i Danmark. Jeres indsats, den er vigtig for landets sikkerhed og for landets interesser, og I skal vide, at den er værdsat. Året startede hårdt, da vi mistede en yderst professionel og vellidt soldat under vores uddannelse og mentorering af de afghanske sikkerhedsstyrker. 2013 har desværre heller ikke været et år, hvor vi har været forskånet for tilskadekomne. Og det er med til at understrege alvoren i vores arbejde, og at der skal tages hånd om vores tilskadekomne kammerater og kolleger. Selvom det indimellem gør ondt, så leverer hæren. Det skal gøres, mens hæren den er under omstilling. Vi sammensætter taskforces blandt andet i form af bataljonskampgrupper, vores geografiske placering her i landet skifter, og vores uddannelsessystem ændrer sig. Hæren skal tilpasse sig de nye vilkår, men vi skal bevare vores sammenhold, ekspertisen, professionalismen og selvfølgelig og ikke mindst vores operative kapaciteter. Det skal vi blandt andet gøre ved at bevare bredden i hæren, arbejde tættere sammen med vores kolleger i de to andre værn på værns fælles øvelser, og ved at øve med udenlandske styrker herhjemme og ude, så vi er klar, når der bliver kaldt. Vi skal sørge for at bevare den tillid, vi har opbygget hos befolkningen og vores samarbejdspartnere, og det gør vi bedst ved at løse opgaverne godt, samt ved at fremstå professionelt og ordentligt. Hæren skal være et skarpt og anvendeligt instrument, der kan sættes ind i rette tid og på rette sted. Der er behov for hæren, og det er der også i fremtiden. Jeg ønsker jer alle, soldater, veteraner og pårørende, en glædelig jul og et godt nytår.